I dag er det kartoffel. Ja, den er... Ja, jeg skal nok blive okay igen, mor. Ja, jeg kan godt. I dag er det kartoffels... I dag er det kartoffels livestream, og i dag skal... 5 minutter mere. Jeg kommer lige med lidt. Jeg skulle lige rydde op på mit værelse. Ja, jeg skulle også tage opvasker. Og i dag skal vi tale om i den her livestream, at jeg kan hygge mig. Hvad sagde du? Det bliver ikke i dag, skattebasse. Du skal have aftensmad. Ej, jeg kan godt. Okay, jeg skal lige have aftensmad. Så fik jeg aftensmad. Nå, hvad sagde du? Du skal desværre lige slukke. Nå. Du mener, at vi skal slukke? Nå, subscribe, for jeg kan lave en ægte livestream. Ja, jeg kommer nu, mor.